Nå, undskyld for før, men den skulle åbenbart starte på ny. Og her fik jeg et server, men det vil jeg nok ikke have på lige nu, fordi det er nok bare så det, de der drager har. Og bare sådan noget, jeg ikke synes er godt at have på. Fordi det er jo kun i level 1, når jeg får det. Hvad skal jeg bruge level 1 monster til, når jeg er svær til? Ting nok. Faktisk. Og jeg kan ikke se, hvor mange penge, og hvad for en level, og hvordan jeg ser ud. Og der er jeg. Nå, men nu skal vi skal over til en boss, hvis der er bossen er ikke. Hvis der er nogen ved bossen, så skal vi. Fordi det bliver sjovt. Der er nok en hernede. Kigger lige. Nej, nu er de andre dernede. Nå, men det bliver fint nok. Jonas, han er nok her ikke. Men vi kan lige kigge. Så kigger vi lige, om Jonas er her. Så er vi på vej hen til ham, hvis han er her. Kan vi måske finde Jonas, eller kan vi ikke? Det bliver rigtig spændende. Er han måske over i junglen? Det får vi snart at se, når vi kommer derover. Nå. Men Jonas er bedre end mig her til. Han er level 51. Og han er min storebror. Han er god til AQ. Han er her ikke. Men så kan I se dem her. Ham kan jeg for eksempel spørge som ven. Jeg synes, jeg spurgte en som ven. Og han sagde ja. Men nu går jeg over og kæmper mod nogle monstre. Det bliver sjovt, hvis jeg kan finde nogen. Hvorfor er der måske ikke nogen monstre? Skal vi så tage den anden vej? Det tror jeg, vi gør. Hvor er der nogle monstre? Hej altså. Så er der ikke nogen monstre, når jeg kommer. Hvorfor er der ikke nogen? Jeg går bare hen til min ven. Se, så kan man kæmpe. Det blev da sjovt, var. Nu er det sværere, fordi jeg jo kæmper sammen med min ven. Der fik jeg bare sådan nogle poser med forskellige ting. Og nu kan I se, at jeg har over 10.000. Det er rigtig sjovt. Nu går jeg bare hen til min ven, fordi jeg gerne vil. Da jeg klarer den der, så går jeg hen til min ven. Og han er rigtig god at spille med. Fordi mig og ham, vi klarer hurtigt bossen. Jeg har prøvet at spille med Jonas. Der klarer vi ham nok på 5-10 minutter. Men det der skal jeg ikke. Vi spiller bare stadig. Lad som om det ikke kom. Fordi så bliver den her video rigtig god. Og der er ingen, der kan finde ud af, hvad den her. Kun den her Jakob Schermer. Sådan, så ved I det. Og den er rigtig god. Fordi det er med AQ, og det er et godt spil. Nå. Men nu venter jeg med at snakke, fordi vi ikke kun skal snakke hele tiden, ikke? Ja, jeg går lige mod den der. Vil min ven ikke hjælpe mig? Nå. Den kommer nok snart. Nej, han vil bare gå noget langt. Jo, men jeg når det er jo fint nok. Jeg vidste, hvad for en level er min ven i. Nej, det kan vi ikke se nu. Jeg går bare lige hen til ham. Og så får vi der se go to. Yes og yes og yes. Nå, min ven han var level, lad os se, 19. Nå, nu kan I se, at min ven drikker mig lidt. Nå, han er irriterende, var. Nå, men så
går lige herhen og kæmper. For den her video skal til 10 minutter. Og så efter den, for jeg ikke hvad jeg skal bare se fjernsyn. Og 5 minutter tilbage i videoen. Så I skal bare glæde jer, for den bliver rigtig god. Fordi jeg spiller nemlig sjovt. Og fordi jeg sætter den ind på YouTube. Og I kan finde den på Jakob Skjermer. Og det er ikke med min form, det er bare Jakob Skjermer. Og den bliver populær. Der er mange, der vil se den og like den. Ja, der er i hvert fald mange, der vil se den. Jeg skal i hvert fald se den. Jeg kan også gøre den privat, så det er kun mig, der kan se den. Men det gør jeg ikke. Jeg gør sådan, I kan. Så nu kæmper jeg mod to af de her monstre selv. Først tager jeg det her, den der løve. Og så bagefter tager jeg det der lille dyr, der er der. Men nu kan I jo se, at jeg er ved at klare det løven. Tæt på. Og det bliver sjovt. Ham der, han spørger jeg også lige som ven. Nej, jeg skal nemlig ikke gå videre. Invitere. Og så siger han lige om lidt, ja, så jeg har ham. Det er, hvad så jeg er. Og så hvis jeg går herind, og der, så står de to venner der. Kun den ene, han er igen ham der. Men det var vist ikke godt. Jeg har vist ikke trykket på add friend. Add friend. Det skal man bare huske at trykke på, fordi det er godt. Og så her kunne I se, at jeg trykkede no. Nå, hvem må mere komme ind på verden? Der er en level 37. Hvorhen må henne? Nå ja. Nå er du ikke her. Man kan lige gå hen til ham og kigge, hvor han er. Nå ja, jeg skal lige væk. Nå ja, jeg skal væk herfra. Sådan. Ja, og så trykker man go to. Det var vist ikke der. Go to. Han er i Babylon lige her et eller andet sted. Ham der kan godt spørge. Han er level 34. Han er en god ven. Men det var han er nok ikke. Nej, han er kun level 23. Og 31 og 34 og sådan noget. Skal vi se, om der er nogle bærer inde i Babylon. Som ham der. 33. Det var da godt nok. Nå. Men nu skal jeg til at kæmpe mod nogle monstre. Det bliver sjovt. Jeg går bare et eller andet sted hen nu. Herhen lover jeg, at der er nogle monstre, jeg kæmper mod. Det lover. Hvis der ikke er, så skal jeg nok give jer noget i morgen. Oppe i skolen. Men det kan være, at jeg ikke får det med. Så giver jeg det bare i overmorgen. Og den er lavet den 7. i 5. 2014. Og den er god, for I skal bare blive ved med at se den mange gange. Der er snart 1 minut tilbage af den. Så skal jeg bare se, hvor mange monstre jeg kan nå at dræbe. Jeg når at dræbe dem, der er her. Hvis ham der hjælper. Der var 1 monster død, snart 2. Så tager jeg lige hurtigt, den er færdig. Sådan. Så tager jeg den. Så mangler jeg bare, I kan se der, hvor jeg mangler. Og herovre kan I også se, hvor jeg mangler for stigrank. Det der over det level. Nå. Men lad os komme videre. Så. Nå. Der er ikke nogen monstre. Har han dræbt alle dem, der er her? Han er da syg i hovedet.
Der er level 50. Skal vi ikke invitere ham? Nå, det er de usynlige monstre. Den tager vi lige, og så er vi færdige med videoen, og så sætter jeg den ind på YouTube. Det tager nok 1 minut og 30 sekunder cirka.